Prøv at rejse dig. Hvor fuck er mit hår henne? Skal jeg vise dig? Lige der. Stå. Hvad den her video, den bliver vist på PowerPoint i morgen. Og bagefter på YouTube. Den bliver sat på YouTube. Kasper! Jeg har lige en film. Det ene, der bliver klippet. Sådan en torsdag aften i byen. Det er mega fedt. Det er så fedt, man. Hvad hedder han? Kasper! Han er Kapper! Fuck! Ej, det ser ikke skidt ud, Kapper. Ej, det gør det altså ikke. Det ser faktisk mindre end dårligt ud, end jeg har regnet med. Ja, det ser bedre ud, end du regner med. Ja, Det synes jeg også, faktisk. Du har regnet med, eller hvad? Nej, men ærligt talt. Nu for i 3,5 år, ikke? Nej, men ærligt talt, jeg synes, det ser fedt ud. Jeg synes også, det ser fedt ud. Jeg vil også gerne. Kasper, det synes du ikke. Mig? Det synes du ikke. Mig? Ja. Jo, det synes jeg. Helt ærligt. Jeg havde regnet med det. Jeg blev nødt til at træne dig i muligt nu. Hvorfor det? Fordi jeg kan ikke gå. Det kan jo en stor overkrop, eller hvad? Det kan en stor overkrop at have kort hår. Nej, det gør det ikke. Det gør det ikke. Det gør det ikke. Kasper. Det gør det virkelig ikke. Ved du hvad jeg stemmer for? Nej, hvad stemmer du? Jeg stemmer for, at vi holder Kasper Daugård. Og så glemmer vi ham. Det kan være sjovt. Nå, nu smutter jeg altså. Ej, Kasper, det er bare gas. Kasper, kunne det ikke være en fed overraskelse til din kæreste? Morten, skal vi gøre på dig også? Nå? Nej, det skal jeg sgu ikke. Hvorfor? Hold lige det på Kasper. Jeg er grim så. Hold nu kæft. Jeg synes faktisk, Kasper ser fed ud. Jeg er lidt ked af, han ser fed ud. Ja, nu har jeg fået det nakken der. Ja, han er overhovedet ikke færdig endnu. Han har hår over hele lortet, der sidder. Men det må jeg ikke få lov til at gøre det færdigt. Hvad er din idiot? Du har spillet døds på mig. Har jeg det? Nej, det er ham idiot. Nå. Den er idioten, altså. Det er sgu dig, mand. Jeg har øl over hele lortet. Det var smart Kasper. Så var der sådan noget. Ja, jeg skal kigge til Kapper. Ja. Der sidder Kapper. Min øl. Han sidder længes efter, hvad der kunne have været ham. Helt øl der, ikke også? Men jeg kan ikke. Skål. Jeg ved, Morten. Du er lort værd. Morten, du er lort værd. Kom lige her. Nej. Jeg skal lige pisse. Morten Kasper har en hemmelig besked. Og den kan kun krypteres til dig. Har I været sammen med en ekskast, eller hvad? Det var sgu da bare gas. Det ved jeg sgu da ikke. Jeg ved ikke, om det fandt. Har du været sammen med Mortens ekskæreste? Om det? Det er jeg også. Sådan! Eller... Du skal